Krudt er opfundet omkring år 900 til 1000 i vores tidsregning i Kina. Men først i 1338 kom krudten til Europa. En forløber for krudtet er græsk ild, som der er en blanding af olie, svovl og harpiks, asfalt og brændt kalk. Blandingen antændes ved at komme i kontakt med vand, da brændt kalk ved reaktion med vand kan opnå en antændelsestemperatur. Den første skriftlige beretning, hvor krudt omtales i anvendelse, er kinesisk fra omkring 1050, og her kan man læse om anvendelsen af raketter. Den ældste omtale af krudt i Europa skete i 1257 for den engelske munk Roger Bacon. Her havde han nedskrevet om fremstilling af krudt, men havde dog skrevet det i koder. Opskriften blev fortolket til 7 dele salpeter, 5 dele svovl og 5 dele trækul. Krudts første omtale i Danmark var i et brev i 1372. Krudt er et af de stoffer, som har ændret verden markant, i det kan eksplodere og medføre store ødelæggelser. Krudt kan bruges til at skade personer direkte ved eksplosionen eller ved at udskyde et projektil. Man benytter også krudt til fyrværkeri, som vi benytter os meget af nytårsaften. Samtidig bruger man også krudt i forskellige film, som f.eks. actionfilm, da krudt kan skabe en masse røg. Men hvor skaffede man egentlig krudtets bestanddel fra? Trækul dannes ved opvarmning af træ uden luftadgang, samt ved en ufuldstændig forbrænding af træ i et bål. Svovl findes frit i naturen adskillige steder på jorden, specielt i vulkanske egne som Island og på Sicilien. Salpeter findes derimod kun frit enkelte steder på jorden. Det dannes ved nedbrydning af organisk materiale, men da det er let opløseligt i vand, er det kun i særligt tørre egne, det ikke udvaskes af regnen. For at skabe sort krudt blander vi ca. 75% pulveriseret kaliumnitrat sammen med 15% trækul og 10% svovlpulver. Vi bruger en morte til at blande disse 3 kemikalier sammen. Man kan vælge at lade krudtblandingen løbe igennem en fin sil, så små klumper svovl bliver blandet rundt i blandingen. Vi fortsætter at blande de 3 kemikalier indtil massen får en ensartet udseende. Faktorer på, at krudtet skal brænde hurtigere. Sort krudt brænder hurtigere ved et lavt tryk, altså ud i friheden. Det er derfor ofte, at vi bruger sort krudt til lunder, da trykket er tilstrækkeligt højt, og det brænder langsomt, så man kan nå i sikkerhed af tilfælde af krudtafsprængninger.